Jeg er Prince of Love. Jeg er kvindeopdrager. Jeg befrier kvinder fra dem selv. Og så hjælper jeg kvinder til at finde den rette partner. Matchen er for kedelig, og det hele går lidt i equilibrium, så man kommer ikke videre. Men det kan sørge jer for. Der skal være nogen, der er stærkere end jer, som kan skabe klarhed. Det gør jeg. Det gør jeg. Altså her, du bliver befriet fra dig selv, og så bliver du hjulpet til at finde den rette mand. Ja, men især det med, at vi kvinder gerne vil lave om på mænd, og det er også lidt en generel ting, og det vil vi nok alle sammen. Ja. Vi er jo tre fyre, som opdrager kvinder, og når man står foran sådan en masse kvinder, så får vi en kraftig reaktion på det. Men altså, selvom vi er her for at opdrage kvinder, så gør vi det jo, fordi vi har en kæmpe kærlighed til kvinder. Det, der optog mig egentlig ved de her tre fyre, det var, at de formidler et absolut sandt budskab på en humoristisk måde. Jeg er i gang med noget, der hedder Det Knuste Hjertes Visdom, hvor jeg er ved at se bag om alle illusioner. Og det i virkeligheden handler om, det er at være i sit hjerte. Der er håb forud for at kvinder og mænd, de måske finder nogle metoder til at finde hinanden på en lidt lettere måde.